I dag der skal jeg lige have en morgentime, og det er jo som med mig, Jakob. Vi har en morgentime i dag. Vi skal snakke om historie, så det bliver mega hyggeligt. Haderslev er jo en fantastisk by, som man kan bo i. Det ved Cirkeline jo i hvert fald alt om, så ja, det er jo mega hyggeligt. Nu er snart sommerferie, kun 23 dage tilbage af det her skoleår. Og jeg skal i sommerferien hen og besøge min mand i Argentina. Det glæder jeg mig bare super meget til. Ja, yeah. Så nu har vi jo snart elevfest. I skal huske at passe på jer selv, ikke? Fordi at elevfest er jo farligt, og alkohol er farligt. Så husk at passe på jer selv og hinanden. Og hvis der nu bliver for fulde, så skal I huske at tage omsorg. Hej venner. Kan vi lige tale lidt sammen lige hurtigt? Hvis I lytter til mig, så bliver I fantastiske til matematik. Ines, du holder din fucking kæft, mand! Hvad har jeg gjort? Altså, jeg tror egentlig også, at jeg har ret meget ADHD. Ines, det er, hvis jeg holder din fucking kæft, og rigtig hårdt er pissegrimt. Hvad har jeg gjort? Så, vi har jo snart eksamen, så derfor har jeg sendt nogle opgaver på Viggo. Og hvis I har brug for noget hjælp, så er jeg her. Og ja, bare sat i gang. Ja. Så Grace, du måske svare på det. Du har 50% chance. Ja, det er rigtigt, Grace. God. Hvad fanden tror du lever? Jeg sætter du med høretelefoner på min undervisning? Kan du ikke høre mig, eller hvad? Jeg hader børn. Gå i stå. Well, good morning, class. Fanden sker der? Fanden laver jeg? Nå, Emilis. Kan du ikke fortælle mig, hvad den lille havfru handler om? Ingen kommentar. For helvede, Emilis. Så, rum! Ej, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er sygt stresset i forhold til eksamen, og jeg ved bare ikke, jeg kan bare ikke klare det lige nu. Jeg har slet ikke gået i gang endnu. Det er okay, Silas Derbyshire. Du har styr på det. Så, Emilis, hvordan går det med din synapse? Jeg kukker. Jeg kukker ikke. Du kukker? Nå, for helvede, Emilis. Så er den næste stykke her, junge Leute og ihre Handys. Så hvem vil gerne begynde med at læse? Nej? Nej! Frederik! So, Frederik. Hier, Bild Nummer 1. Kannst du mir sagen, hier zu welchem Textabschnitt es passt? Kan jeg få den på dansk? Nein. Aha. Kannst du nicht, dummer Spaß. Du sollst es vorlesen. Du sollst sagen, welches Bild zu diesem Text passt. Wenn du es nicht hinkriegst, dann kannst du direkt wieder aus dem Fenster springen, du kleiner Spacken. Nå, er der så nogen, der har et forslag til en sang? Ja, Magnus? Nummer 39. Ja!
fint, der jeg har lidt efter. Vil du ikke lave noget kaffe, Lisa? Jo, du skal bare hente mig noget mælk. Nå, jeg går lige over i Spar og køber noget lige hurtigt. Og jeg kan godt lide at slå den lidt. Og så har vi sin perfekte mælk her. Og så kan man lige bare lade armen her, og så kører man sådan lidt. Og så sådan whips, og så kører man lige bare sådan lidt, og så sådan lidt, og så sådan lidt, og så sådan lidt, åh, det er fandme kaffe til jer. Ej, skal vi ikke lige se en film? Hej Sofie Oxholm, det er Lykke. Og Grace. Ja. Lige nu der står vi i den situation, at der er 4 rigtig flotte, mega søde drenge. Storm, Aurel, Julius og Emilis. Og Asger, de er i gang med at vinde ting. Og de er bare så meget bedre end os. Og de er sygt flotte og søde. Men vi vil gerne have en liste over alle posterne i Think, så vi kan vinde ret hurtigt. Fordi det gider vi ikke have, de gør. Vi vil gerne imponere dem. Så hvis du kan sende listen, så kunne det være rigtig fedt. Tak Sofie Oxholm. Jeg skal dig. Hej Sofie Oxholm, det er Lykke. Og Grace. Og lige nu, der er vi i gang med at finde skatten. Men vi gider ikke lige bevæge os længere nu, så jeg tror, at vi sætter os ned, og så får vi bare lige dig til at hente skatten til os. Er det ikke fint nok? Ej, tak Sofie Oxholm. Vi har tabt Think. Fuck nogle taber, jeg hader dem alle sammen, mand. Kan vi ikke bestille pizza, Loki? Jo. Det kan vi godt. Okay. Ahmed, hvad sker der, gang? Jeg skal bare have 4 pizzaer lige hurtigt. Nummer 1, nummer 2, nummer 3 og nummer 4. Selvfølgelig, 25 minutter. Ja, det er klart. Racer! Yes, boss. En cola. Racer! I køleskabet. Nå, undskyld. Storm! Betal! Ja, selvfølgelig. Men pizza er klar. 3 minutter. For helvede. Storm! Din pizza er klar. Endelig. Racer! Hent pizzaen! Racer, den anden vej for fanden! Nå, yes, boss. Den skal jeg bare. Rebecca ringer. Hvad? Jeg ved det ikke lige. Jeg tager det. Hej Rebecca, det er Storm fra Hoptrup Efterskole. Ja, vi er lige over at bestille pizza lige nu. Ja, vi kommer tilbage, når vi er færdige med at bestille vores pizza. Nej, vi kommer ikke tilbage lige nu. Vi kommer tilbage, når vi bestiller vores pizza. Vi ses. Hun er fucking fat svag, tror jeg. Far. Ja, hun giver sig hun. Nå, drenge. I må gerne lukke døren bag jer. Jeg ved ikke, om I kan se det på mig lige nu, men jeg er pisserasende. Det er så uacceptabelt, det jeg har gjort lige nu her. Forstår I det? Vi har så få regler på den her skole, og ikke engang dem kan I overholde. Var det ikke kun 3, faktisk? Jo, Så nævn dem. det har jeg ikke tid til lige nu. Det handler om, at I har overgået en af de regler, og det er jo for eksempel ikke at være til aftensmad, så I skal være til aftensmad. Altså, jeg tror, vi forstår godt, hvorfor det er så sur, men altså, så ved vi ikke her, hvor sidder historien.
Egentlig ikke, men kom med det. Ja, det var fordi, altså, vi har tabt den der thing, og så var vi så, ja, vi ville faktisk bare gerne så spise en pizza. Så vi går over til den der Stivse pizza, og så har vi købt en pizza, og så har vi betalt. Og så har han sagt, at det tager måske 20 minutter, så vi så ja, det er helt fint, og så er vi gået til spar. Og når vi kommer tilbage, så var han overhovedet ikke færdig. Og vi vidste bare ikke, hvad vi skal gøre, fordi vi har betalt, og vi kan ikke bare gå bag. Og så var det så, har vi bare ventet, og så, ja, det var lidt, ja, meningen, at de kommer så sent, men det var ikke vores skyld. Men ved du hvad, Arnold? Jeg er pisse ligeglad med din køkkenmagt. Jeg er pisse ligeglad med din køkkenmagt. Det eneste, der er i det her, det er, at I er så respektløse over for mig. Og over for, at jeg ringer til jer, fortæller jer, at I skal komme tilbage lige med det samme, og I så ikke gør det. Jeg er pisse ligeglad med jeres pizzaer. Men ved du hvad? Jeg er også pisse ligeglad med, hvad I har at sige. Fordi at jeg har faktisk overvejet at sende hjem på en tænker for det her. Den eneste grund til, at jeg ikke har sendt hjem på en tænker, er, fordi jeg ikke gider indbringe de andre lærere i det her. I stedet for det har jeg givet jer 27 køkkenvagter over de næste 3 uger. Er I fint nok med det? Tak for det, Rebecca. Ja, det er så fint. Altså, hvad fuck er det, du taler om? Alle køkkenvagter, det skulle da umuligt. Hvorfor går det? Altså, hun kan bare sende mig hjem, der er jeg bare kold. Der er jeg bare kold. Klokken er 19:30. Okay. Altså, hvad fanden tror du laver? Sted med en høretelefon i min undervisning! Ej, jeg har brug for dig lige nu. Nå, hvad er problemet, Julius? Razor, giv pizzaen. Hvad fuck? Pizzaer. På nogen måde overhovedet, og jeg vil ikke indblande dem i det her. Men i stedet for har jeg givet jer 27 køkkenvagter i løbet af den næste uge. Men ved du hvad? Jeg er egentlig også pisse ligeglad med alt det, jeg har at sige lige nu. Altså, jeg tror, vi forstår godt. Hvad? Hej Sofie Odsholm, det er Lykke. Og Grace. Ja, og vi vil være til finsk. Jeg prøver lige igen. Ja, nej, jeg skal ikke sige, at det er engelsk.